Med en bachelor i energimanagement, så har man jo masser af jobmuligheder, når man kommer ud på arbejdsmarkedet. Fordi det er en erhvervsøkonomisk uddannelse, så vil man jo også kunne tage den i retning af noget helt almindeligt. Altså bogføring og regnskab, som man forbinder med økonomi. Man kan også tage den ud i noget markedsføring, ledelse, innovation, hvad end man lige skulle have lyst til. Men lige præcis fordi man har den her interne viden om energimarkedet, så vil man jo også på den måde have ligesom en god fordel, når man kommer ud på arbejdsmarkedet. Og det er jo mega aktuelt inden for grøn omstilling, at man også kender det her område, og det er en stor del af mange virksomheder lige nu. Bacheloruddannelsen erhvervsøkonomi, HA, den er en 3-årig uddannelse, så man vil jo starte i september typisk, og så bliver man færdig til juni 3 år senere. Bacheloren den består af flere fag, hvor man så har opdelt det hele i semestre. På hvert semester der vil man jo så have en 3-4-5 fag, alt efter hvor mange ECTS-point de vægter. På første semester der vil man have de samme fag alle sammen på de forskellige linjer, der er på uddannelsen. Men når man så kommer længere frem, så vil man i forbindelse med linjerne, enten generel erhvervsøkonomi, sports- og eventmanagement eller energimanagement, så have de linjefag, som er relevante alt efter hvilken linje man er på. Ellers så vil alt den anden undervisning foregå sammen, så man altså ser hinanden på tværs af linjerne på hele uddannelsen. På femte semester der kan man også vælge at komme ud i enten et udenlandsophold eller ud i projektorienteret forløb i en virksomhed eller organisation. Men ved at komme ud i et udenlandsophold eller i et projektorienteret forløb, så kan man komme ud ligesom at få en anden hverdag på tingene og prøve lidt noget andet. Og det er jo også mega smart, at man kan komme ud og bruge undervisningen som en del af noget praktisk erhvervserfaring, hvor det vil man jo ikke få på samme måde, hvis man sidder på skolebænken. Som ny studerende, så er det jo altid vigtigt at finde ud af, hvordan man studerer bedst. Og det er jo en stor del af det at gå på universitetet, det er, at man skal finde ud af, om man foretrækker det ene eller det andet, arbejde selv eller i grupper. Så på den måde så er det jo vigtigt, at man ligesom får afprøvet nogle forskellige studieteknikker og finder ud af, hvad der virker for en selv. Det er meget individuelt, hvor lang tid man bruger på at studere. Det er jo også, hvad man gør det til. Der er mange, der er gode til at planlægge deres tid, så hvis man har tid mellem undervisningen ude på campus, jamen så kan man bruge den tid til at lave øvelsesæt eller gruppearbejde eller skrive rapporter. Så hvis det er det, man har lyst til, så er det faktisk rigtig nemt at strukturere, så man også har en masse tid til, at man kan have noget fritid og lave de ting, man har lyst til i de andre timer i døgnet. Meget af litteraturen, vi læser, det er på engelsk. Men det er jo også det her med, at man vender sig hurtigt til det, så snart man kommer ind i fagsproget. Og ellers så får man jo også undervisning på dansk i størstedelen af alle fagene. Så der vil man også oplagt kunne stille sin underviser spørgsmål, hvis man har noget til det. Esbjerg er et af de mindre SDU-campuser, og det er vi rigtig glade for her som de studerende. Man har et helt andet forhold til underviserne, fordi man nemmere kan gå op til dem og lige høre ad, enten før en forelæsning eller et hvilket som helst tidspunkt, kan man bare gå op på deres kontor og banke på. Vi har også en bar på campus, der hedder Lounge 81. Der kan man også komme ind og sidde og bruge sin tid og arbejde, hvis det er det, man har lyst til, og ellers så har baren jo åben, typisk torsdag og fredag, hvor man kan komme ind og sidde og møde alle de andre studerende. Med en bacheloruddannelse i erhvervsøkonomi, så åbner man rigtig mange muligheder for videreuddannelse. Hvis man har fundet et område, man synes er spændende under sin bachelor, så kan man jo bruge den mulighed på at tage en kandidat, og så køre det i den specifikke retning, som man synes var spændende. Så den åbner rigtig mange muligheder, blandt andet inden for Kant Mærk, hvor man kan gå alle de retninger, man kunne drømme om.